Det er sgu snart jul. Hej og velkommen herinde i... Ja, det er så ikke helt. Det bliver snart til julestuen, julemyslistuen. Jeg kan lige... Mikrofonen pærer lidt tættere på. Så. Ja, det er sgu... Første advent. Glædelig juledekoration. I år, der har jeg sgu... jeg får sgu ikke lavet 24 afsnit igen. Lidt ligesom sidste år. Det når jeg sgu ikke. Det er sgu bare ikke til. Så er der en julefrokost. Så klipper man for hurtigt. Klipper sgu ikke for hurtigt. Jeg klipper da perfekt. Perfekt, det var helt perfekt. Klipper sgu ikke for hurtigt. Nej, klip, ej. Så løber man tør for idéer. Nej, jeg er blank. Og så sætter man gipsvæg op, når man troede, man lavede gløk. Er gløkken færdig så nu, eller hvordan? Nej, gløk. Nej, nu er gipspladerne sådan set over. Gipspladerne? Vi skulle da sætte gipsplader op inden jul. Så det, der er sgu ikke tid til det hele. Måske den sidste der. Det kan være, at jeg giver Kurt Kenwood et kald på et tidspunkt. Nå. Juledekoration, fik jeg sagt. Det er min. Den har jeg lavet. Det er ret perfekt. Snemanden hernede. Juletræet, som I kender det. Monika. Og så en krystalkugle. Det er meget cool. Det bliver, jeg laver 4 afsnit. Jeg laver 4 adventsafsnit. Måske et bonus, hvis der bliver tid. Jeg tror, det bliver noget med noget konkurrenceværk. Kommer nogle gæster. Og så skal der selvfølgelig bare jules. Ja, jeg ved godt, der mangler noget her. Det er en fejl. Det er simpelthen en fejl. Jeg kan godt sige, at jeg var i gang med mit juleskæg, mit novemberskæg. Og det gik. Det var satme jo. Det var jo fandme et prægtigt. Det var sådan lige, kan I se herovre? Det var lidt mere end det. Det var lidt mere her. Jeg kom sgu til at tage det af en dag, så nu jeg har ingen beviser. Jeg ved ikke, om man kan ane. Nej. Men ja, det er, hvad det bliver. Det er, hvad det bliver til. Så det bliver meget fint. Det er næsten sådan, lige sådan en tryllekrystal. Faktisk en hjort derinde i, tror jeg. Må man så ikke ønske, når der er en hjort inde i, Monika, egentlig? Og det må man godt. Lille hjort i kuglen der. Kan jeg få noget rav i sokken her? Rejer. Jeg ser sgu ikke rejer, jeg ser rav for helvede. Nogle sokkerejer. Men det er det. Det er det, der kommer til at ske. Fik jeg nævnt? Prøv at se. Okay, fik jeg det hele med? Prøv at se. Okay. Okay. Så det er det, der kommer til at ske. De næste 3-4 adventssøndage. Så ja. Håber I vil følge med. Ellers kan I se genudsendelse af den gamle juleklæder. På YouTube. I kan bare gå ind på YouTube. Så skal I bare gå ind på YouTube og subscribe. Når I alligevel er derinde, så kan I lige så godt subscribe. Ha ha ha. Hey, for satan. Det er sgu ulækker. Nå, jamen adieu. Så ses vi jo bare. Skal vi lave en rejemad, Monika? Hva? Skal vi ud? Jeg kan ikke åbne døren.